FC Regler. Den kæmpe termin 84 kilo er berettet til 3 gange 5 minutter. Vi har simpelthen den fornøjelse at kunne præsentere en professionel UFC-kæmper fra USA, som har valgt på bekostning af Brian og en masse overtagelser og garanteret også lidt penge og kom herover i aften for at møde vores lokale hen. Og det synes jeg så, det er et bifald værd til at starte med. Han har en skræmmende rapportliste. Jeg står med det her, og det er lige før, jeg ikke er træt i jer eller min stemme med at læse alt det her op. Men når alt det her er sagt, så er det en af dem, som vi har i ringen til at møde vores lokale mand i aften. Han har sidst kæmpet her i juli 2010, hvor han vinder på en grappling af en eller anden art i Nebraska, eller i Nashville, undskyld. Jeg tror, vi er klar til at give en stor, varm velkommen til vores første kæmper i ringen til denne MMA-kamp. Og det er hele vejen fra USA, Mr. Nissen Olsen! Her i livet har vi det, der hedder chancer, og det er nogen, vi bruger en gang imellem. Vi bruger nogle gange fornuftigt, vi bruger nogle gange dumt. Jeg tror, at den chance, som vores mand i det røde hjørne, han tror i aften, den tager han med 100% sikkerhed. 100% sikkerhed. Og vi skal hjælpe ham til at bukke på. Det her, det er en af de chancer, man får meget flere i sit liv, og der skal vi hjælpe ham igennem. Jeg vil ikke opfange kæmperen i det røde hjørne med Rikker. Vi kender ham alle sammen. I aften vil jeg overlade præsentationen af den unge mand i det røde hjørne til et stykke musik, som jeg gerne vil have, at I lægger rigtig, rigtig, rigtig godt mærke til og lytter efter. Men jeg vil kalde ham ud nu. Han kommer til det røde hjørne. Vi kender ham. Og han hedder Mikkel Guldberg! Oh.
Sänger Martin Lieb, Kelly Hosen. Thank you.
Hvilket siger, at Mikkel desværre ikke kan fortsætte, som vi nok alle sammen kan se. Der er ingen grund til at sætte helbred eller noget som helst på spil. Han kan ikke se en skid, det vælter ud med blod. Det behøver jeg ikke at forklare jer. Men det skal ikke afholde os fra at give sejren til vores ven på USA. I det blå hjørne, Mr. Nissen Osterne! Sammen, jeg kunne ikke sige en skid, så gør det lidt sværere. Sidst så, som I så, stoppede i kampen. Jeg er ked af, at det ikke blev anderledes, men sådan er det desværre. Mikkel's a warrior. I don't want to say that, but he's a champion, and I'm so happy to be in your country. Thank you so much for having me. And this happens to everybody. In a fight, things happen. We trained his ass out his whole life. We're warriors and this is what we do. And I wish both of us could win, but one of us is just, that's the way it goes. One person, one man, that's the way it goes. So we'll see you guys at the after party. Everything goes. I'm going to go. All right, after party now. You guys need time for you, folks. Det er Carl Pott i en særklasse.